Deres føde på landet spiser det faktisk alt sammen, fordi de går op om natten og græsser. Men herinde i Zoologisk Have, der giver vi lige lidt snacks her midt på dagen, så de lige kan komme op af vandet. Det er sådan med vores flodheste, at de faktisk er tilpasset et liv i vandet. Flodhesten, den har en forfædre, som der er æblerne, så det er lidt sjovt. Og flodheste, når de går op på land, så kan de godt tage skade af solen og lidt insekter. Men de har udviklet Как капусту надо есть, как в анекдоте про слона. de kommer fra deres hud, og i gamle dage så troede man, at det skulle blive blod. Men sådan er det faktisk ikke. Det er en slags fugtræ, som det bruger til beskyttelse. Herinde der har vi to store flodheste, og så har vi en lille unge. Og den lille unge, den blev født her. Hvornår var det, den blev født? Ja, men den er fra dengang det var rigtig koldt. Den er fra vinters. Og det er sådan, at vores flodhest derinde, den tager rigtig meget på. Da den kom ud, der var den altså en lille splejs. Den var ikke meget over 20 kilo. Og den kan altså vokse faktisk helt op til 1 kilo om dagen i tidspunktet, hvor den vokser. Så det går rigtig hurtigt. Килограмм 4 килограмма в день, ничего непонятно. Слушай, что ты им немного достался? Да им худеть пора, Может быть. Det er sådan, at når en flodhesteunge den bliver født, så er der det problem, at den kan faktisk ikke svømme. Og det lyder lidt mærkeligt, når den bliver født under vand. Så derfor, hvis den bliver født under vand, så kommer moren altså til undsætning simpelthen og hjælper den op. Og det er selvfølgelig vigtigt, at det er også foretrækket, at der skal ud på lavt vand. Og herinde i vores stand herinde, der har vi до этого пока дойдет, что все это там, это уже закончится. fra land til vand, og det kan vi lukke den af. Vi har et meget lille område, hvor vi kan lave den fiktion også. Og det er altså et temmelig trygt sted, og også meget naturligt. Неужели не подерутся? Her, sådan op ad en vandkant, simpelthen, hvor det ikke er alt for dybt, og hvor ungen let kan komme op og få luft. Ну, пока маленькие, прикольные. Он, по-моему, не маленький, он, по-моему, карликовый. Думал, детеныш? Ну, он его маленьким называл. А чего? Значит, маленький. Så de går ligesom lidt på bunden. Og så ungen, den kan simpelthen sidde op på ryggen af den, og så surfer den afsted, ligesom hvis det var et stort surfbræt. Nu går vores flodheste her og ser stille og rolig og meget fredelig ud. Men det er faktisk sådan, at flodhesten det er et